There's no bridge, they will not put padlocks on anymore. Door. Charles, you might put your initials and stuff on it. It will do. They're taking. Devo fare il selfie, il video, la perfetta. Tutti i giorni devo fare tutta la cosa, se non guardo. Jamen han er postkontrolør, så det er en, som er blevet udvalgt af som moden og så videre. Men de synes at der er nødt til at gøre det. Det kan vi også. Men nu går de over og aflyser, og det er forskellen med rundt på pladsen. Så synes jeg lige, vi skal benytte lejligheden til at kigge på. Thank you.